giri, giri, giri con il vento sul tetto rosso del mio amore. Tirin, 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 tirin. Vi er i Sestriere. Byen havde sin storhedstid i 50'erne og 60'erne. Alle mellemlederne fra Fiat-fabrikkerne kom op og købte lejligheder, og den var meget eksklusiv. Sidenhen er det gået tilbage. Byen har udviklet sig til at blive, ja, grim. Men hvad gør det, når man er midt i den italienske charme? Også med liftsystemet var der tidligere problemer. Det var privatejet, hver mand sin lift. Men nu har Agnelli, det er manden bag Fiat, opkøbt det hele og lavet et meget strømlignet selskab, der poster en masse penge i det. Det er ved at blive rigtig godt. Og løjperne, de er som Gud skabte dem, perfekte. Wait on your front leg. Gør det aldrig. Hey,